at vi er nødt til lige at gøre et eller andet her. Nej, hej og velkommen tilbage til denne video. Jeg er Skov Plays MC, og vi spiller med ham her, idioten, der hedder Nico DA. Han var også med i sidste video. Vi skal spille noget mere Blitz Survival PvP, tror jeg det hedder. Inde på Hypixel. Lad os håbe, vi overlever denne gang. Ja. Hvor blev du af? Ja. Det er du. Nej, hvor er du? Nej, nu kan jeg ikke se. Nå, der er du. Okay. Jeg er lidt for tæt på. Hvad sker der? Vi tager Archer tager jeg. Ja. Archer. Jeg tager hvad skal jeg tage? Nej, Armor. Ja, armor. Der får jeg noget armor. Vi må se at få unlocket nogle af alle de der ting. Okay, vi løber den samme vej som sidst. Er du klar? Samme farming rute. Ja. Nej. Okay. Jeg kommer til at slå dem. Lad være. Kom så, bare løb videre. Løb videre. Okay, kom. Jeg kommer bare løb. Hallo, ham der, han får fucking vores ting. Jamen, bare løb. Han får vores ting. Fucking flæk ham. Fucking kom, vi slår ham. Bare løb. Nej, jeg slår ham. Nej, fucking, han har et svær. Nej, han har et svær. Nej, jeg tror, jeg dør. Bare løb. Okay, nej, jeg er død. Okay, bare kig på mig. Ja, så hjælper jeg dig. Han er lige heldig på dig. Okay. Nej, fuck, det er hack, det der jo. Det der, det er sgu da hack. Prøv at vente om og slå ham. Nej, jeg kan ikke. Det er hack, det der. Det er vi enige om, det er hack. Ja. Undskyld for al den hate, men det er hack, det der. Det skal I se på videoen. Fucking hack. Nå, vi starter bare en ny. Ja, det er dårlig runde. Ja, lad os håbe, vi kan få et nyt map. Nå, vi kommer ind hurtigt den her. Nå, hvad er det her? Det er Pixel Will. Det er et fedt map. Ja. Men jeg kan komme nedenunder. Og så skal man kravle op og sådan, what the fuck, det fløj bare nu. Det her, ja, det er det der, hvor man er inde i byen. Ja, det er godt. Hallo, vi skal ind på McDonald's. Der er en McDonald's et andet sted, tror jeg. Hvor er McDonald's? Vi skal ind og æde burger. Ja, vi skal ind og have burgerne. Ja, jeg tror faktisk, McDonald's for alle jeg tror man kan få brød, der hedder, jeg tror man kan få noget brød, der hedder burger derinde. Okay, de har gjort meget af designet, ja. Ja. Rigtig fedt. Der er også en anden fabrik derovre. Nej, undskyld. Ej, der er en stor kyber. Nej, hvad gør vi? Armor. Nej. Jo, armor. Jeg har taget armor. Ja, vi løber den her vej. Den vej. Ja, den vej. Kan du se, jeg slår lige nu? Ja, jeg kan se det. Den vej. Bare følg efter mig. Det skal også lige starte. Bare følg efter mig. Hej. Do you want to team with us? Do you want to team? Bare løb. Der er ikke nogen efter os. Hallo. Bare løb. Kiste. Okay. Ja, jeg har lige taget sådan lidt til mad. Vent lige på mig. Jeg kan ikke lide, at ham der har et diamondsvær, eller et stensvær, og så har han diamond hjelm. Kan vi ikke gemme os? Kan vi gemme os? Han kommer! Gem dig! Har du et svær? Nej, ikke slå ham. Han... Jo, ham slår vi. Skal vi vide, man ved, at vi følger efter ham? Nej, vi løb ind her. Der er kister herinde, tror jeg. Okay, han får lov til at ligge ham der. Nej. Hvorfor kan man ikke smøre glas? Nå, der er sikkert kister herinde. Ja, der er en kiste herinde. Ja, jeg har set en masse kister, så jeg prøver lige at have lidt væk, så han ikke fik med chesten. Jeg har en æble, der hedder Apple of Command. Her har du en chestplate. Ja, jeg har noget til dig. Kan du give mig nogle bukser? Jeg har en bue til dig.
Jeg har det. Okay. Elefants bukser. Helvede snart. Næh, jeg slår mig ihjel. Ja, du må få stensværd. Ja, det er også det, jeg sagde. Jeg tog guldsværd. Har du noget mad? Jamen, vi skal bare lige finde... Shit. Der kommer en. Jeg ved det. Jeg så ham godt. Ej, det er hans teammate, jeg tror. Det gør jeg også. Ved du? Nej. Men jeg gør det snart, fordi han fucking... Fuck, det der var en noobet jo. Okay, han hacker. Ja, det er jo hack. Det her, det gider jeg ikke med. Nu spiller vi fucking noget Skywars. Nej, vi spiller det her igen. Det er meget sjovt. Nej, jeg gider ikke det her mere. Nu fucking jeg rage quitter. Nej, vi er gamle. Bare sidste game. Nej, jeg er rage quitter. Kan vi prøve noget Mega Wars? Jo, vi prøver Mega Wars. Hvad er Mega Wars? Det er ligesom survival. Det er bare, hvor man... I starten skal man bare prøve at... Nej, det gider vi ikke. Vi tager sgu en Skywars. Okay. Lad os håbe, jeg kan finde noget, hvor der er team med. Der er også team. Ja, det er der. Start. Så fucking ryg dig for det skilt der, din bitch. Han står op for sådan der. Jeg håber ikke. Og herinde har jeg et armor. Okay, herinde er vi lidt bedre. Ja, jeg har et kit, der hedder armor, så får jeg noget, der får jeg noget armor. Det er noget guldarmor. Jeg tager de nederste kister. Og vent på mig, ikke? Nej, jeg sagde, jeg tog den nederste. Hallo, så lad mig dog. Det er mit gyldne æble, det der. Så tager jeg den øverste. Så lad mig få nogle ting. Okay. Giv mig et sværd. Ja, jeg har. Hallo, har du nogle ting, vi kan bygge med egentlig? Ja. Okay, så lad os komme ind på den der. Så lad os komme... Pas på, jeg tror, de har en bue der. Ja, vi skal videre. Skynd dig videre. Vi gider ikke. Nej, de har æg. Skynd dig at komme videre. Kan du ikke lige bygge et lille forsvar her? Ej, jeg ved det ikke. De hopper på os. Hallo, vi bare slå dem ned. De kan ikke komme forbi her. Jeg fik lige noget rundt kød. Der røg han. Så sætter jeg en zombie, der gik. Nej, du skal sgu da ikke dræbe vores zombie. Han var med os. Nå. Nå, kan du ikke lige bygge dig hen til ham der? Her er der en guldchestplate og noget rundt kød. Nej, jeg kan noget sjovt her. Nej, prøv der. Woohoo! Yay! Er du klar til, at vi bygger? Ja, vi skal... du har ikke noget... har du en pickaxe? Har du en pickaxe, der er diamanter i loftet? Ja, jeg har en pickaxe. Kom så, vi skal ind og flække mere. Jeg har mange diamanter her. Nej, jeg dør, fordi du ikke... Der døde jeg af ild. Skynd dig hen og tag tingene. Skynd dig ind i midten og tag tingene. Der ligger fucking syge diamantting, altså. Så er der godt der. Det er mega godt. Jeg tror, vi er nødt til at stoppe videoen og sige, at det her det er part 1 af noget. Og så kommer vi tilbage i næste episode. Like og subscribe, så er I søde. Hej hej.